É por... Godmorgen! Har du været til bageren? Er det en ramsnej? Er kaffe på kanten? Jeg går lige i bad, så kommer jeg. Ja, godmorgen! Og velkommen tilbage til min kanal. Det er super længe siden, at jeg har siddet her og filmet foran jer. Og det er der simpelthen en masse grunde til. Der har været skole og eksamener og Roskilde Festival og sommerferie og alt muligt, som har været med til at gøre, at jeg simpelthen ikke har haft hverken tid eller overskud til at filme videoer til jer. Men jeg er tilbage nu, og jeg glæder mig rigtig meget til at komme i gang, for jeg har virkelig, virkelig savnet at filme videoer og redigere. Jeg har endda savnet at redigere, jeg hader at redigere. Jeg har virkelig savnet det, så jeg er rigtig glad for at være tilbage. Jeg har egentlig bare tænkt mig at tage jer med i dag, så I kan se, hvad jeg laver på en helt normal dag i min sommerferie. Jeg har ikke super mange planer, faktisk. Jeg skal mødes med Maria her om lidt inde på Strøget. Maria, hvis I ikke ved, hvad Maria er, så er det min gode veninde. Vi skal være til mødes på Strøget lige om lidt, fordi at jeg skal til et event i aften, sådan glimmer party event i aften, som har en dresscode, der hedder fuld glimmer. Og jeg har sådan en glimmertop, jeg skal have på, men jeg mangler en underdel. Så jeg skal sådan her ud og købe en nederdel eller sådan noget i glimmer. Og det skal hun hjælpe mig med. Og så skal vi have noget mad, for jeg er virkelig, virkelig sulten. Og så skal jeg egentlig bare til glimmerfest i aften. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal indimellem. Jeg tror bare, at vi skal hygge. Og så må vi se, hvad dagen bringer. Jeg håber egentlig bare, at I vil nyde os med. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme afsted, fordi jeg skal mødes med Maria om en halv time. Jeg har nu mødtes med Maria, og vi er inde på Strøget lige nu. Jeg skulle finde en glitter underdel, og den har jeg fundet, så det er super dejligt. Maria har også fået shoppet lidt. Det var slet ikke meningen, men... Nej, men det, sådan kan det jo ske. Det kan jo ske. Det er et ærgerligt tilfælde. Jeg har haft et rigtig dårligt morgen. Vi skal hjem til Maria om lidt, og hun har låst sig selv ude, så vi kan ikke rigtig komme ind, så det er super lukket. Vi finder for noget. Ja. Jeg tror måske, at min altan er åben. Ej, vi klatrer op. Vi laver sådan en klatre, det vi gør. Jeg giver en hestesuse. Ja, og så hopper jeg op på anden sal. Nu vil vi egentlig bare gå ned og få noget mad, fordi vi begge to er rimelig sultne. Og vi har sådan et stamsted inde på Strøget, som vi, altså vi er herinde snart lidt hverdag, de kender os, så tit er vi her. I er næsten vores fornavn, det er lidt ja. Er det jeg igen? Det er også, vi får seriøst vennerabat derinde, fordi vi er der så tit, jeg kunne græde og glæde. Altså. Nu er vi færdige med at spise, og vi vil egentlig bare gå ned og shoppe videre. Hun skal i hvert fald have et par ting til sin nye lejlighed, tøsen er flyttet hjemmefra. Nu har Maja Lærke været ude at shoppe, og nu står Lærke i kø til at bestille en islatte. Og så er planen, at så skal vi hjem til mig i min lejlighed. Har du noget at sige, Lærke? Ikke så meget. Vent på min knap. Filmer du? Ja, det er du gør. Er jeg lyser godt her, eller er det virkelig dårligt? Men vi skal lige først ud til min veninde og hente min nøgle, fordi jeg har låst mig selv ud. Goddag. Vil du være der med? Vi er nu kommet hjem til Maria. Der er lidt ekko, fordi Maria har ikke rigtig nogen møbler endnu. Min hjemlade natbord er en ølkasse. Hun har en, kan man se den? Hun har også en der, hvad hedder sådan. Hun har en ølkasse, og det kalder hun et møbel, så. Hvad skal du nu? Jeg skal lave kaffe. Maria, jeg skal lave kaffe nu. Jeg har lige drukket min kaffe. Det har jeg jo opdateret mig om. Nå, det ved jeg jo ikke noget om. Jeg ved ikke, hvad Maria har sagt. Hun har sikkert sagt nogle dumme ting. Men så er det heldigt, det er mig, der redigerer videoen og kan cutte alt de dumme hoved, hun siger. Vil du med? Kaster du lige? Ja. Du er ikke gammel nok til at have sådan noget der. Nej, det er ikke. Vi har lige været ude at shoppe, så jeg tænker lidt, at nu der vil jeg prøve tøjet på, så I kan se, hvad jeg har købt. Og Maria, hun skal til en 18-års i aften, og uden at sige for meget, så skal hun imponere en. Der er en, der skal blive imponeret. Det var faktisk ikke. Jeg kan love dig, at den person, du skal imponere, ikke ser mine YouTube-videoer. Det tror jeg. Nej, det tror jeg da ikke. Vi skal finde
ud af, hvad Maria skal på i aften, ikke? Hvad synes I? Maria, du skal komme og vurdere min tur. Så nu lugter min soja faktisk med sojamælk. Ej, den er flot. Jeg vil bare godt have, at den skal være lidt strammere. Ja. Men den fandtes ikke mindre. Hvis den er sød sådan her, så er den også sød. Men kan du ikke tro, at du kan sætte den her klemme eller sådan i? En klemme? Okay, jeg tænker, jeg lige prøver de der glitterbukser på, så I kan se dem. Den der kjole er fra Zara, hvis der er nogen, der er interesseret, så har jeg sagt det i hvert fald. Se lige her. Okay, man kan ikke se sådan, se, jeg lover, de er lidt glitrede, okay? Look at this. Ej, det kunne man ikke engang se. Flemming ind i din dør, eller dit duk ind i din dør. Ej, hvad synes du? Fuck, de sidder godt på dig. Det kan man godt. Jamen, sikkert ikke på kamera. Hvad? Sikkert ikke på kamera. Altså, jeg har sagt, at Maria skal sætte den der kjole på, fordi at den er super, super flot. Og hun ser rigtig godt ud i den. Den fremhører ikke min røv. Det er problemet her. Hvorfor kan folk ikke svare med det så? Ja, det der kan ikke lige sådan at skrive ned i kommentarer. Jeg kan ikke høre sådan, hvad synes I? Og så er der bare stille. De her bukser, de er fra Topshop, hvis der er nogen, der skulle være interesseret. Så er mit hår så dårligt. Godt at sagt. Okay, vent lige. Mit hår skal lige sidde bedre, end det gør lige nu. Ej, nu har jeg fået krøller, fordi jeg satte det op sådan der. Hvem skal jeg imponere? Skal man disse krøller, eller hvad? Okay, I kan ikke svare mig. Men hvorfor er det så vildt? Læg lige for jer selv på jeres værelse, hvis I er enige om, at kjolen er skriv det i kommentarer til, når jeg kan se en til jer. Det er lidt for, hvad jeg har sagt det til en 18-års. Når der er en, man skal imponere. Og glem mig, gem dig, brug mig, dig. Nå, vi er nået til sidste outfit. Det er nu, hvor jeg kan i dag. Super, super fin. Den er også for samme bare ryg. Men det er fint, at lige ryggen. Men heldigvis så er det fint at gå ned her. Og ikke gå ned på min røv. Jeg kan lige sådan... Min lækre single-røv. Altså mig, Maria, vi er singler, så hvis der sidder nogen derude, så må I rigtig gerne skrive til os. Vi er her. Han nægter. Ja, han nægter. Hvor er vi? Dig dernede. Are you ready to do? Du har lige skrevet nøglen der tre gange, og der er vi nu over det hele. Den er ikke helt højt. Det smager godt. An empty threat that all these battles. Okay, okay, det er det mig, Maria sang. Hvad var det, jeg ville sige? Maria, hun skal ud i aften, så, og hun skal, har valgt at... Hvorfor kan jeg ikke tale nu? Maria skal have farvet sit hår mørkt, okay? Det er jeg prøvet at sige. Maria har købt sådan en hjemmelavet hårfarve, og jeg ved ikke hvorfor, men hun stoler mig godt på, at jeg kan finde ud af farve andres hår, så... Det har jeg tænkt mig at prøve at gøre det. Jeg kan ikke lide det ansvar, der ligger i mine hænder. Shake, girl. Ew. Ja. Ja, okay. Jeg skal bruge en hårdt stik. Jeg har en hårdt stik. Ja. Yeah. Ew, det lugter. Du skal... Altså, det ved du. Kig lige ud. Jeg skal lige se, om jeg er så lækker. Du kan blive. Kig lige ud. Jeg sprøjter det i øjnene på dig. Ej, det står der vel ikke på. Okay. Yes. Og det var bare ikke nogen stor fagløs. Vi var sådan noget. Skal det svige så meget i ens hovedbund? Prøv ja. Nej, det skal jeg ikke. Hænger det på mit sænge. Det på mit sænge. Hænger det på mit. Hvorfor har de det sjovere, end vi har det? Wow. Den der hylde er jo perfekt højde, mand. Jeg skal koge noget vand, fordi vi skal have chai, latte, te, halløj. De der mennesker kigger lige på mig og gør sådan her. Og jeg nu... Nu kan jeg ikke have. Jeg har lige defineret, at Maria er den her lejligheds ugly naked guy. Nu begynder du at snøgne rundt. Jeg er aldrig nøgen, synes jeg. Jeg hader at være nøgen.
Ej, ham der, han skal trække sine bukser op, kan jeg godt. Jeg kom ud på toilettet for at hjælpe Maria, fordi hun havde fået hårfarve på ryggen. Så jeg gik derud for sådan at vaske hende på ryggen, og så fik jeg et chok, fordi jeg tænkte, hvad er det i toilettet? Og så da hun skulle have sine sokker af, har hun bare gjort sådan her, og så har hun kastet begge to ned i toilettet. Så nu skal hun have dem op igen. Så har vi fået en brunette i selskabet igen. Er det ikke blevet flot? Hvis der er nogen af jer, der har brug for at få farvet håret, så ring til mig. Nu vil jeg smutte hjem. Ej, jeg synes faktisk, det er pænt. Vi har et barbecue. Er du så smut dog? Jeg kan lave sådan her mit hår, så det er bare det hår. Hold set det, ikke? Vi har sådan en grillaften i dag, mig og familien derhjemme, så jeg skal hjem nu og spise. Okay, hvem der ikke var inviteret? Du er inviteret. Det er dem, der har planer og ikke kan komme. Hallo, jeg er travlt. Hold op, jeg skal nå en bus. Vi ses. Og nu får du lidt plads i hovedet. Jeg er næsten hjemme nu og se, hvem jeg mødt. Jeg ved ikke, om jeg har mødt Nora, det er min fætter. Skal lige se dine smukke øjne. Her er verdens smukkeste fætter, prøv at se. Og jeg savner dig. Han kom lige med Palma. Så nu skal vi hjem og grille. Far har grillet. Har I ventet på mig? Bussen var forsinket, så jeg nåede ikke lige hjem til tiden. Er Melissa deroppe? Ja. Ej, jeg er glad for, at du kunne komme. Mm. Nu har jeg lige optaget hende med, uden at trykke optageren. Jeg lavede en sjov joke, men jeg selv kan ikke fortælle den igen. Og nu har jeg egentlig lige sådan 20 minutter, inden jeg skal gøre mig klar. Så jeg vil egentlig bare lige sætte mig og læse lidt. Nogle gange lægger sådan stories ud på Instagram, hvor jeg sådan sidder og læser. Og der er rigtig mange, der sådan spørger mig, hvad jeg læser. Og det vidste jeg ikke rigtig, folk var interesseret i, så jeg tænkte bare, at jeg vil fortælle jer, hvad jeg læste lige nu. Jeg er sådan kæmpe fan af John Green bøger. Hvis I ikke ved, hvem John Green er, så er han bare en forfatter. Det er blandt andet ham, der har skrevet En Flænge i Himlen. Den der The Fault in Our Stars, den kender de fleste nok. Han er i hvert fald super god. Siden 8. klasse eller deromkring, der har jeg sådan arbejdet mig igennem alle hans bøger, fordi jeg godt vil læse alle hans bøger. Jeg er nu nået til den her, der hedder Skildpadder hele vejen ned. Nu vil jeg egentlig bare sidde og gøre mig lidt klar. Jeg skal jo til glitterfest, så jeg tænker lidt, at jeg skal have noget glitter i hovedet. Okay, nu har jeg sådan set fået lagt min makeup. Jeg fik ikke lige filmet noget af det, fordi mit kamera kiggede ud lige da jeg skulle gå i gang, og jeg havde ikke ligesom tid til at vente med at gøre mig klar til kameraet havde lavet op, fordi så ville jeg komme for sent. Så jeg filmede det ikke, men det her blev mit færdige resultat. Nu ved jeg egentlig ikke lige, hvad jeg skal gøre med mit hår, fordi det gider ikke rigtig sidde i dag, så jeg overvejer bare at lade det sidde i en knold, men jeg føler mig ikke pæn med knold, og jeg er så grim på billedet, så det er lidt noget. Måske skulle jeg glatte det. Jeg tænker i hvert fald lige, at jeg vil prøve at tage mit outfit på, og så vil jeg se, hvordan det spiller, og så finde ud af, hvad jeg gør derfra. Wow. Ej, det bliver super sjovt. Jeg tror virkelig, det bliver sjovt. Det har jeg glædet mig til at komme derhen og se alle de andres outfits. Altså, hvad er Søren? Okay, jeg er sådan set mere eller mindre færdig og klar til at gå. Okay, mit spejl er lidt beskidt. Det må jeg lige da være at tage af. Jeg vil bare lige vise jer mit outfit og hvor det er fra. Jeg har... Mor, ved du, hvor dine øreringe er fra? Det er... Det kan jeg sgu ikke huske. Nå, de her øreringe, de er fra et eller andet sted, vi kan huske. Det er min mors. Min bluse, den er fra Urban Outfitters. Og så har jeg købt de her bukser i dag, som I så. I skal ikke tage mit rod. Jeg gad ikke rod op. De her bukser er fra... De er fra Topshop. Det er ubehageligt. That happy. Og så har jeg min sko på her, som faktisk er min konfirmationssko, jeg havde på, dengang jeg var 14 år. Men de glimrede, så det var dem, vi tager på. Det her er i hvert fald mit outfit til i dag. Åh, min øjne blev her. Jeg skal lige hurtigt tage nogle billeder af mig selv, kan jeg godt lige mærke. Ej, det må så gik så på alle måder overhovedet. Ej, mit ønske glimter, det kan jeg godt lide. Nå, vi er nu ankommet til Kødbyen, og jeg tror ikke, jeg kommer til at tage min kamera med, så I skal sige farvel nu. Goodbye, motherfucker. Ej, det må man ikke sige. Nej. Hej igen. Klokken er nu lidt mere end før. Klokken er lidt over 3. Og jeg er super træt. Jeg har siddet sådan og læst lidt og set noget Love Island. Så jeg vil egentlig bare fjerne min makeup. Jeg gør mig klar til at gå i seng. Jeg tænker egentlig bare, at jeg vil stoppe videoen her. Der kommer ikke rigtig til at ske mere, end jeg skal fjerne makeup, og så skal jeg sove. Så jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi jeg har set med. Fuck nu af. Jeg hader at have vinduerne åbne, fordi det er så varmt på mit værelse, så skal jeg have vinduerne åbne. Men... Så kommer der lidt tørne dyr ind. Jeg synes egentlig, det har været rimelig hyggeligt at vlogge i dag, selvom der ikke er sket så meget, så synes jeg, det har været hyggeligt. Det er rigtig længe siden, jeg har filmet. Jeg håber egentlig bare, at I har nyttet sig med, og at det her nu er starten til, at jeg kan begynde at tage mig lidt sammen igen til at filme med YouTube-video. Jeg håber egentlig bare, at I nytter sig med, og så ses vi ellers bare i min næste video. Og så må I sove godt. Det vil jeg også være.